Det med sejhed, at det er første gang, jeg kan sige en video, at den her video... To sekunder. Fucking tisse, mand. Jeg har diabetes. Den her video er betalt og sponsoreret af DinGadget.dk. DinGadget.dk står for dyner inspirerer Nick. Fuck dem lulækker, hvad sker der? Det klarer mig heller ikke, tror jeg. DinGadget.dk har valgt at sende mig det her. Og for første gang kan jeg sige, at den betalt og sponsoreret af et fucking sejt firma. Let's go, fam. De har simpelthen skrevet til mig, vi har snakket sammen, og de sagde, at kan du ikke prøve at teste det her produkt i en video og sådan vise det frem, og så bliver vi glade. Så jeg valgte simpelthen at sælge mig selv og sige, ja, det vil jeg fandme gerne. Fordi det er sejt. Jeg ved godt, hvad det er. Forhåbentlig. Men de har sendt mig en dildo. Det kunne faktisk være nice. Så, men I ved jo ikke, hvad det er, og det finder vi ud af nu. Eller I finder ud af det nu, for jeg ved det godt, det er jo ikke dumt, vel? Jeg er jo ligesom ikke dumt, vel? Det er alt for hype på det her. Så lad os prøve at åbne den her slumpe. Jeg lyder som sådan en papegøje. Please, er du en papegøje? Skriv det ned i beskrivelsen. Okay, lad os get to it, men først vil jeg faktisk også lige sige noget andet. Jeg ved, det er pisseirriterende. Jeg har set, jeg har fået rigtig, rigtig mange fede views og rigtig, rigtig meget love på min Kim Larsen rip-video. Jeg siger mange tak. Jeg synes, det er fedt, at vi kan få den video op og stå på det, hvor det er. Fordi at vi kan få folk til at se, at faktisk folk, de går op i, at vi har mistet sådan en stor legende som ham. Jeg er faktisk rimelig taknemmelig over det. Jeg synes, det er fedt. Hvis I forstår, hvad jeg mener, ikke? Nu skal vi videre med videoen, fordi det skal ikke være sådan en sørgevideo igen. Det sagde jeg også sidst. Morten Larsen. Og han er homo. Men lad os pakke den her op, og jeg tænker, vi skal have et lidt bedre spot, fordi det her er ikke lige det bedste spot at pakke op i, fordi jeg står sådan, like, sådan rimelig langt væk. Eller er det bare mig? Skal lige prøve at overdrive det? Hallo, det er dig, mor. Så hvis vi lige hurtigt lige... Hej alle sammen, og velkommen til... Nu sætter vi os bare lige ovenpå, og så bevarer vi fuldstændig roen. Så skal vi bare sidde her nu. Altså, jeg ved det ikke. Vi sidder bare her. Ved du, jeg har faktisk rent faktisk lyst til at sidde med mit værelse lige nu. Hvorfor sidder jeg her? Godt, det er en pakke. Den skal åbnes. Jeg kan ikke se mit ansigt. Tid på. Jeg tager en. Nej, jeg gør jo ikke fjolle. Nu river jeg bare lort op på det. Og hvad? Det ligner en 1 million pakke. Så har vi det her. Der er bobleplastik. Følger jeg med derude. Godt, vi har pakken her, og den er allerede guldfarvet. Ja, jeg skal nok lige sige, hvad det er. I følgers beskrivelse er det guld spillekort. Spillekort ind i guld, og jeg synes, det bringer lidt mere charme til kortspillere, eller hvad man nu bruger den til, hvis du bruger druk, jeg ved det ikke. Jeg bruger den kun til druk. Det er ikke engang, fordi jeg laver sjov lige nu. Det er det værste spil. Men ja, lad os prøve at pakke den ud. Holy shit. Nu har jeg aldrig det. What the f***? Jeg glemte den konge. Godt, vi har dem her, og er du vanvittig, hvor er det fedt. Som I kan se, så er det jo rimelig bare sådan, altså virkelig overdrevet guldblank. Det er faktisk bedre, end jeg havde troet. Man kan ikke se mit ansigt. Som I kan se her, så har vi nogle guldkort. Og ja, de ser faktisk rimelig nice ud. Og bagpå, der er sådan noget American Dollar-ish. Altså noget George Tamar Hort. Men ja, vi kan lige prøve at skifte dem igennem her. Du kan se, der er en joker her, og så har vi noget flere joker. Og noget klør 8, ja. Og nogle røde og nogle... Hvad er det? Jo, nej, fuck. Lige meget. Vi har nogle forskellige bunches spillekort her, og jeg må sige, at de ser virkelig, virkelig fede ud. Altså, som jeg har sagt, de er meget bedre, end jeg faktisk har troet. De er rimelig god kvalitet her, når det gælder glimmeret og guldet. De har sådan, noget, du ikke glimmer, men så samtidig ikke sådan noget glimmer. Altså sådan glimmer-ish overflade. Kan du godt lide det, hva'? Men jeg vil lige prøve at sammenligne med nogle normale spillekort, så vi lige prøve at sammenligne. Fik jeg sagt, at vi skulle sammenligne? Hvis vi prøver at pakke dem ud i forhold til dem her, så kan man se, at der er rimelig stor forskel. Altså det her, det er jo bare normale basic spillekort, så det giver også lidt sig selv, ikke? Men... Og her har vi så nogle guldbelagte kort, og allerede her kan man se, at kvaliteten faktisk er meget bedre. Altså nu er det jo også bare spillekort, ikke? Altså man bruger spillekort til, når man spiller kort med familien, hvis man er på camping, eller hvis man er på druk, eller... Hvis man er på druk. Jeg har telefonen her. Vi kan lige prøve at gå ind på deres side, og så kan vi... Der er link til beskrivelsen på deres hjemmeside, by the way, i beskrivelsen, fordi ellers så... Hvorfor skulle det ikke være det? Den her side hedder DinGadget.dk, den er nede i beskrivelsen, og nu, det har I nok fat nu. Det koster 129. Hej allesammen. Jeg er en lille fjollegøj. Derfor kigger jeg nemlig forkert. Her er den rigtige pris, for hvordan den er lige nu. Hvis ikke tjekker dem ud, så bliver jeg sur. Ja, det er måske rimelig meget fra kortspil, men det er ikke kun fordi, det er kortene, men det er fordi, det er virkelig en god kvalitet. Ikke for at overdrive overhovedet. Nu er det også bare spilkort, kan man sige. Men jeg tjekkede ud, altså jeg giver det plus rep for det. Altså, det er rimelig fedt. Jeg er glad for, at de vil sponsorere det for mig. Jeg siger tak for det. Og så husk at tjekke deres side ned. De har også rigtig mange andre fede gadgets på siden, som er rimelig værd at kigge på. Jeg har været inde og kigge, og jeg synes, det er sgu en fed side. Altså, hvis man kigger på den her knæk, kan jeg få den til at fokusere et øjeblik. Jeg ved ikke lige, hvor væsentligt meget den fokuserer lige nu. Men
Men jeg vil generelt sige, at det er sgu rimelig fedt. Det her kommer jeg nok til at bruge, det her kort, dem skal jeg nok få brugt på et eller andet tidspunkt. Og når det er sagt, så er der nok ikke så meget med at sige. Tak fordi I så med på den her video. I må gerne smide sådan en af de der store likes, der jeg hører, det gør dig usynlig, hvis du trykker på den. Og så kan man gå ind på pigernes, ja. Men ja, vi ses i næste video, kan jeg rigtig, rigtig godt. Og så må vi bare... B til tandfæn. I'm killing myself.